velkommen til den her video. Der er lige nogle taler bagved, så okay. Jeg skal til ridning nu, jeg skal med GoPro, jeg skal falde. Nu skal jeg tale så hurtigt. Så lad os bare komme afsted. Okay, nu kan jeg starte. Jeg tager lidt stille, for jeg er i snakken. Jeg får en GoPro på, og vi ses en gang lidt. De skal udenfor i skoven, så hej. Filmer den? Ja, er du på tur? Okay, skal vi lige dem her af. Den må jeg jo gå med. Ja, du kan lige starte der, så kan vi... Hesteskolen. Og nu kan du lige så godt øve dig i. Sådan. Sådan er det jo godt. Så ved vi altid, det er nummer 11. Er du sjov? Så. Sådan der, det føles mere rigtigt. Super. Så har du gået bid. Ja, Vi er jo lige klar i to. Så. Og vi skal deroppe af, ikke? Du vender lige, fordi jeg tager lige... Jeg kan ikke stå, hvor du kan piste med. Ej, på vent. Det der, det er på lidt stop en gang. Hvad er det? Det er det her. Nå. Og der er en fugl, Falki. Spiser en hestepære. Så lad os stige afsted. Skal vi opad eller nedad? Opad. Altså deroppe af. Nå ja, nu kan jeg også godt huske vejen. Nå, Falki, hvor er det dejligt. Hvor sødt. Så er vi på tur. Det er fordi, jeg tænkte, du kunne jo ride rundt lidt derinde bagefter. I galop. Men du siger jo, der er sådan ret glat og... Nej, ja. Prøv at se, du kan se nu. Prøv at se, hvor hurtigt det er derinde. Bagnæssen går derinde i hvert fald. Der er Molly. Hej Molly. Vi må varme dem op til, vi skal ind og springe. Jeg skal bagnæssen skal også ringe. Lille Molly. Hej Molly. Jeg er ikke klar, for jeg skulle have den pisk her med. Det ved jeg heller ikke. Kan du selv holde den? Ja. Hej Molly. Det er ikke nødvendigt, når man rider tur, skal. Nej, jeg ved heller ikke, hvorfor jeg tog med. Altså, jeg gjorde det for en sikkerheds skyld. Du er cute. Hatte. Ja, stiger med varmen. Nej, du skal blive den her vej, Falki. Trækker jeg det lige over vejen her. Okay. Hurtigt. Sådan der. Det gik godt. Jeg glemmer at tage trav, fordi vi aldrig må have trav herude. Ja, det må det være til. Ja. Men det er sørme også lidt koldt der, hva'? Ja. Riser du? Nej, ikke særlig meget faktisk. Gør du? Ja, det er godt, vi skal ud og gå nu.
Han vil gerne se den. Væltet. Vælte. Skal vi først stoppe en gang? Okay. Nej, stop. Følg Vika! Du er god! Ups. Er du okay? Ja. Du godeste! Sig mig engang, så er den skævt eller noget, eller hvad? Nej, jeg faldt bare forover. Oh my god. Er du okay? Ja. Godt, nu er vi i gang med salat. Vi er i gang med at tage tæppe på ham. Det var en virkelig god tur. Gled lidt af ham. Det gjorde ikke særlig ondt. Men det var en virkelig god tur. Nu er vi i gang med at tage dækken på ham. Nu ved jeg ikke, om I kan se det. Ja. Nu er vi egentlig bare i gang med salat. Så er vi i gang med at trække ham ud på bolden. Det er så hyggeligt i dag. Am. Skal du til Molly? Din fondmarker. Hun står ved dig. Skal du op på mig? Nej. Så nu skal jeg til at nå ud. Ja. Jeg skal lige have en trillebør. Så... Jeg kom hjem. Det er lidt sent, jeg filmer det her, men ja, jeg havde ikke lige tid til det, for vi lige skulle have min video fra min GoPro over. Så jeg filmer det egentlig bare nu. Det gik super godt i dag. Jeg er glad ved ham. Hvilket jeg tager som et fald, som jeg nok også har skrevet på titlen. Ellers så gik det virkelig godt. Jeg nåede ikke rigtig at filme så meget. Jeg travlte også, men min GoPro gik ud. Jeg glemte at oplade den. Ups. Så, men det gik ellers virkelig godt. Trav lidt hen skoven. Og så gik det ellers super godt. Jeg fik mod ud lidt. Ja. Yeah. Og så fik vi, det gik ellers virkelig godt. Tak fordi I gad at se med. Håber, at vi smider et lille like. Ellers så ses vi bare i næste video. Hej hej!